Velkommen til pressemødet her i Statsministeriet igen. I de her dage hviler der et rigtig stort ansvar på danskernes skuldre, og det ansvar, det har I taget på jer. Det vil jeg gerne have lov til at sige en stor tak for. Jeg oplever, at langt de fleste danskere bakker op om de både store og drastiske beslutninger, som der er truffet, og som skaber forandringer i alles hverdag nu. Myndighederne får brug for jeres opbakning igen nu med nye initiativer, og jeg får brug for jeres tålmodighed. For vi står her igen for at præsentere en række nye tiltag i indsatsen mod coronavirus. Før jeg fremlægger dem, så vil jeg af hjertet tak for det samfundssind, som I udviser lige nu. For det samfundssind er en meget, meget stor del af løsningen på, at vi kommer godt igennem den her krise, som vi nu er i. Vi skal stå sammen ved at holde afstand. Hvis alt for mange bliver smittet på samme tidspunkt, så risikerer vi, at sundhedsvæsenet bryder sammen, og det er det, vi gør alt, hvad vi kan for at undgå nu. Vi skal hjælpe hinanden, og det gør danskerne. I hjælpenetværk, hvor sårbare kan ringe ind og bede om hjælp, og hvor frivillige står klar til at hjælpe. Pædagoger og skolelærer landet over er ved at finde løsninger for de børn, hvis forældre skal møde på arbejde og ikke kan finde anden form for pasning. Nabofællesskaber blomstrer op. Tak til fagbevægelsen og til dansk erhvervsliv, som er i gang med at finde løsninger for medarbejderne og for virksomhederne. Det er et arbejde, der fortsat pågår, og som regeringen tager meget alvorligt. Og tak til politi, beredskab og hjemmeværn, som alle allerede er klar til at hjælpe. Og tak til alle jer, som vi sjældent får nævnt, når vi siger tak. Nemlig alle jer, der stadig er med til at holde gang i hjulene, som sørger for, at danskerne kan handle ind, stadigvæk bruge den kollektive trafik. Selvom tingene er på nedsat blus, så er der ganske mange samfundsfunktioner, der stadigvæk er i gang. Og en særlig tak skal der selvfølgelig lyde til medarbejderne i sundhedsvæsenet. Mange steder er man allerede belastet af situationen. I gør en kæmpestor indsats. Tak for det. Lige nu har vi en fælles rigtig stor opgave, som handler om at sikre, at for mange mennesker ikke bliver smittet på samme tid. Status lige nu er, at 801 danskere er konstateret smittet. 23 er nu indlagt på sygehuset, 4 er i intensiv behandling, og 2 er desværre i kritisk tilstand. De her tal, både antal smittede, antal indlagte og danskere i kritisk tilstand, må vi forvente stiger. Også stiger meget. Og det kommer de til, selvom vi handler. Fordi meget af det, vi gør nu, kommer vi forhåbentlig til at se effekten af, men det kommer til at ske på et senere tidspunkt. Og derfor skal alle danskere blive ved med at gøre det, vi er godt i gang med. Hold afstand til hinanden, hjælpe hinanden og tage hensyn ikke mindst til de mest sårbare. Rigtig meget af det, vi har sat i gang, handler selvfølgelig om vores sundhedsvæsen. Derfor er det vigtigt, den beslutning, der er truffet i dag, som handler om at undgå en situation, hvor sygehus og sundhedsvæsen bryder sammen på grund af den byrde, der kan opstå som følge af corona. Alle sygehus i Danmark har i dag fået besked på at lukke for al normal aktivitet i sundhedsvæsenet. Alt det, der ikke er nødvendigt, skal lukke ned nu. Det skal vi gøre for at undgå, at sundhedspersonale bliver smittet, for at undgå, at patienter smitter hinanden, men også for at give tid til den sidemandsoplæring, som bliver helt nødvendig for, at sundhedspersonale kan klare situationen, når vi står i en mere kritisk situation. Det her kommer også til at få konsekvenser for rigtig mange danskere. Mange vil få udskudt deres operation, hvis den ikke er akut. Jeg ved, det kommer til at være til gene for mange, og det betyder allerede nu, at vi kommer til at se ind i et sundhedsvæsen, der også på den anden side af corona kommer til at blive overbebyrdet. Alt det, vi gør herhjemme, alle de forholdsregler, der bliver taget, alle de beslutninger, vi træffer, dem risikerer vi bliver undermineret, hvis vi fortsætter rejseaktiviteten ind og ud af Danmark. For det øger risikoen for fortsat smitte. Og derfor nye tiltag.
Udenrigsministeriet har allerede i dag ændret rejsevejledningen, sådan at alle ikke nødvendige rejser til hele verden frarådes. Det betyder, at man skal lade være med at rejse væk fra Danmark, medmindre det er absolut nødvendigt. Og hvis man er på ferie i udlandet, så skal man finde tilbage til Danmark og overholde de regler, der er for karantæne. Derudover ny melding. Fra i morgen kl. 12, der lukker de danske grænser midlertidigt. Det vil stadig være muligt, og det vil være helt nødvendigt at transportere fødevarer til Danmark, medicin og andre forsyninger, som er for eksempel nødvendige for vores industriproduktion. Men alle turister, alle rejser, alle ferier og alle udlændinge, der ikke kan bevise, at de har et anerkendelsesværdigt formål med at indrejse til Danmark, de vil fremover blive afvist på den danske grænse. Danske statsborgere kan altid komme ind i Danmark. Med det vi gør her, så må vi forvente om kort tid at se en hel eller delvis stor nedlukning af alt. Flytransport, færgetransport, togtransport, for alt passagertrafik. Mange danskere kommer til at blive berørt. Der er en del, der i dag pendler i grænselandet fra Sverige og Tyskland. I må forvente længere køer og længere rejsetid. Ligesom med lukningen af skoler, så kommer lukningen af grænserne til at tage lidt tid, og den fulde grænsekontrol vil vi først have op at køre om nogle dage. Jeg vil også allerede nu sige, at I skal forvente at se forsvaret ved grænsen. Det er selvfølgelig politiet, der har ansvaret, men vi kommer til fra start at bede forsvarspersonel om at være aktiv i grænsebevogtningen. Der vil selvfølgelig være informationskampagner til danskere i udlandet, og der vil også være informationskampagner til de lande, hvor mange udlændinge kommer fra, når de ønsker at komme til Danmark. Godstransporten bliver ikke omfattet af grænsekontrol. Og det er ganske enkelt, fordi vi har behov for at få så mange fødevarer og varer ind til landet som overhovedet muligt. Vi er i tæt kontakt med transporterhvervene for at få det her til at glide så godt som overhovedet muligt. Vi har i dag orienteret EU-kommissionen, og vi har orienteret vores nabolande, Norge, Sverige og Tyskland, om den her beslutning. Grænsekontrollen løber indtil videre til og med påske, altså til og med den 13. april, og det følger jo den skærpelse, der også er af rejsevejledningerne. Så jeg håber, alle har hørt, at man skal ikke tage på påskeferie ud af Danmark i år. Det her er igen alvorlige initiativer. Endnu en gang, det bliver ikke de sidste, og vi vil inden for meget kort tid komme med nye udmeldinger, som blandt andet skal hjælpe danske lønmodtagere, som på samme vis som virksomheden kan komme til at stå med store udfordringer i den kommende tid. I forhold til det hele vil jeg gerne sige, at vi står på ubetrådt land. Vi er i en situation, som ikke ligner noget, nogen af os har prøvet før. Det kommer til at få omkostninger for os alle sammen. Jeg er sikker på, at vi kommer igennem det her sammen på en god måde. Og lige nu ved jeg godt, at det samlede katalog er meget voldsomt og vil opleves meget voldsomt. Men jeg er af den fuldstændig klare overbevisning, at det er det værd. Fordi vi risikerer, hvis ikke vi gør det her, så bliver omkostningerne både menneskeligt, sundhedsmæssigt og økonomisk langt, langt større. Og med de her ord vil jeg i første omgang give ordet videre til justitsministeren. Værsgo. Ja, tak. Som statsministeren også sagde, så har regeringen besluttet fra i morgen lørdag kl. 12 at indføre grænsekontrol ved alle Danmarks grænser. Kontrollen vil være tydelig ved alle væsentlige grænseovergange, i lufthavne, ved færgelejer og ved landegrænserne. Det gælder indtil videre og frem til og med den 13. april, altså anden påskedag med. Samtidig siger vi nu, at man kun kan rejse ind i Danmark, hvis man har et anerkendelsesværdigt formål. Det kan fx være, at man bor eller arbejder i Danmark. Alle andre rejsende vil blive afvist ved grænsen. Som regeringen hele tiden har sagt, følger vi udviklingen
og gør det nødvendige. Vi gør det for at hæmme spredningen af corona i Danmark, og for at sikre, at de særlige beskyttelsestiltag, som vi har taget i Danmark, ikke bliver undergravet af smitte, som kommer udefra. Personer, som ønsker at rejse ind i Danmark, kommer til at få markant længere rejsetider ind i landet. Det kan jeg lige så godt sige nu, helt ærligt. Vi kommer til at se billeder af bilkøer ved vores grænser, af køer i lufthavnene. Vi må også se i øjnene, at vi inden for kort tid formentlig kommer til at se helt eller delvis lukning af nogle fly, tog og færgeruter. Vi siger nu til alle udlændinge, som ønsker at besøge Danmark, at de kun skal rejse til, hvis de har et anerkendelsesværdigt formål. At de bliver afvist ved grænsen, hvis de ikke har det. Vi tager altså endnu et alvorligt skridt i indsatsen mod udbredelsen af corona i Danmark. Samtidig er det vigtigt, at vi gør alt, hvad vi kan for at opretholde og ikke forsinke den nødvendige import og eksport af varer. Derfor vil der som udgangspunkt ikke blive gennemført grænsekontrol af godstransport ved grænsen. Myndighederne er i dialog med transporterhvervene om, hvordan vi tilrettelægger arbejdet ved grænseovergangene, så vi kan opretholde en hurtig og almindelig levering af varer, og særligt selvfølgelig fødevarer, til Danmark. Det er meget vigtigt at gøre klart, at de her indrejserestriktioner ikke gælder lastbilchaufføren, der skal fragte fødevarer ind og ud af Danmark. Der vil derfor stadigvæk være masser af varer på hylderne i vores butikker. Det er endnu et stort skridt, som vi tager i dag, og derfor endnu en opfordring til, at alle udviser sammenhold. Vi skal tage ansvar for fællesskabet og følge de oplysninger og opfordringer, som myndighederne kommer med. Derfor håber jeg, at der er forståelse for, at regeringen nu indfører grænsekontrol i hele landet og indfører indrejserestriktioner. Tak for ordet. Tak for det, og så går vi til Rigspolitichefen. Ja, tak. Politiet er i gang med at forberede den her opgave. Vi er jo allerede til stede på grænserne til Tyskland og Sverige. Nu strammer vi posen til, nu lukker vi af. Det gælder om for os, det er at lade den tunge trafik passere og bremse op på persontrafikken med henblik på at kontrollere, om dem, der rejser ind som personer, har et anerkendelsesværdigt formål med at komme til Danmark i den situation, landet befinder sig i øjeblikket. Det drejer sig jo primært om de danske grænser til Tyskland og Sverige og i mindre grad til Norge. Grænseovergangen til Danmark består af 4 elementer. Der er en omfattende flytrafik. Den lander navnlig i Københavns Lufthavn og i Billund. Vi har færger, det vi i politiet kalder den blå grænse, Rødby, Gedser, Helsingør, Rønne, Frederikshavn. Vi har togtrafik, hvilket jo især er Øresundsforbindelsen, som mange her i regionen bruger, men også togforbindelser til Padborg og Tønder. Og vi har biltrafik over det, vi kalder den grønne grænse til Kruså, Padborg, Frøslev og Sæd. Det er selvfølgelig derfor en ganske stor opgave at lukke grænserne af, men heldigvis er vi hjulpet af, at trafikmængden allerede nu er væsentligt reduceret som følge af de opfordringer, regeringen har givet til danskerne, og som langt de fleste i befolkningen efterkommer. Så vi går i gang fra i morgen med at stramme posen til, lukke af for persontrafikken og lade den tunge trafik passere. Tak. Tak for det, og så udenrigsministeren. Ja, tak til statsministeren for ordet. Vi har, som også statsministeren var inde på, fra Udenrigsministeriets side foretaget en række markante og hidtil usete tiltag, og det er for at sikre bedst muligt, at danskere, som er i udlandet på rejser, kan komme hjem snarest muligt og kan komme hjem i god ro og orden. Og derfor vil jeg også gerne gentage, hvad statsministeren netop sagde, kraftigt fraråde danskere at rejse ud, og for at undgå, at danskere strander i udlandet. Vi skærpede tidligere på dagen rejsevejledningen,